Vi har udgivet en folder. Man kan få den ned på biblioteket, man kan også finde den på nettet. Det man kan for eksempel på biblioteket, hvor vi står, det er, at man kan være med i en teaterworkshop, der hedder Bogoplukkeren. Der skal man dramatisere nogle bøger sammen med en skuespiller, og man skal optræde enten på biblioteket eller nede i Kulturcaféen. Vi har også et andet tilbud på biblioteket. Man kan være med til sommerbogen. Der skal man vælge tre bøger, som man læser og anmelder inde på Palles gavebod. Og så udprinter man et læsebevis, kommer ned og får en gratis bog på biblioteket. Og så er man også med i konkurrencen om en iPad. Det er jo super attraktivt. Og Arken har to tilbud. Dels har de modellen, et kunstværk, som jeg vil næsten sige, det er en legeplads. Og børn er fuldstændig vilde med det. Man kan komme gratis ind på museet og prøve det. Det er der i hele sommerferien. Så har de en billedskole, som man kan deltage i uge 27 eller uge 32. Og der kommer man rundt på museet, ser udstillinger, arbejder med hundredvasser og skaber en masse. Og udstiller til sidst om fredagen, og ens forældre kan komme og kigge. I Vejlå Kirke, der kan man være med til ridderskole i fire dage, og man kan lave sværd og skjold, og man kan lege med, at man rider og prøve hele det der univers. Og så har vi også tilbud fra ungdomsskolen. De har tre tilbud. De har en fodboldturnering, man kan tage med i Tivoli, hvor man får turpas, og man kan være med til en grillaften. Endelig så er der film hele sommerferien i Ishøj Bio, både for unge og for børn. Og står børnene og mangler noget at lave de dage, der ikke er aktiviteter, så er Ishøj Bibliotek klar til at hygge om dem. Jamen, altså, der er altid noget for børn. Fordi biblioteket er det sted, man går hen, og hvor man bare kan være. Man kan bare komme ind. Man behøver ikke bruge penge. Man kan bare sidde og være der. Man kan finde bøger. Man kan få hjælp. Og man kan sådan forsvinde inden i bøgernes verden, eller i sin egen verden, eller man kan snakke med bibliotekaren. Vi vil rigtig gerne have besøg nede på biblioteket. Så der må man komme altid.